De visker om alt det sexlegetøj, du bruger. Du er pervers. Jeg vil ikke have dig. Hvem kan du bedst lide, mig eller mor? Mor har jeg jo selv valgt. Der har jeg ikke selv valgt. Leonora, det er jo nogle voldsomme ting, som din far han melder ud. Hvordan får det dig til at føle? Jamen, jeg...